Der er mulighed for at indsætte sidetal i ClearDocs. Det kan man gøre ved hjælp af værktøjslinjen hernede. Ikke den her, men den her kuffert. Der kan jeg indsætte sidetal. Der kan jeg vælge, om det skal være i midten, ud siden, eller på neden, ud til højre, eller på neden i midten. Det er de muligheder, der er. Det kan være en fordel, hvis man skal uploade det som bilag til f.eks. min retssag. Der kan det være en god idé at indsætte sidetal. Jeg kan fjerne sidetallet igen, så hvis jeg først har sat et sidetal, kommer det op til højre, så kan jeg fjerne det igen ved at gå ind og trykke på det igen. Det er sådan, man bruger sidetallet.